Er det dem, eller hvad? Det giver 1000. Sarah, endnu et tørsten. Hvordan trykker man send? Skat, hvad der sket? Så hun siger til læreren, er du skør eller hvad? Det giver jo 424. Så er der til det der jury, hun gav mig skylden. Hvis det antallet er rigtigt. For det andet, hvorfor sagde du det? Ej. Der sagde det. Det var Gahina, hun sagde det. Og jeg gider godt være mere i skolen. Okay, hej. Skat, nej, kom tilbage, jeg skal snakke. Så vi siger. Hvad fanden har du gjort ved Sarah? Hun har ikke gjort en skid. Du skal fandme tage som en fælde. Godt, det ikke var mig, der fik skylden. Det var nogle andre. Sarah løb ud fra skolen. Seriøst? Ring til ambulancen lige nu og bliv til. Hvad er det for spundne barn, der føler sig uretfærdigt? Hvis jeg bliver sendt hjem. Hvis mine forældre ved det. Hvad er der galt? Det er dig, der er galt. Det er dig, der har ødelagt hele mit liv. Ja, tid, væk med dig. Undskyld, hvem tror du lige, du er? Det er mig selv. Galt urespektløs. Ja, tal til mig. Jeg er ikke kun hende. Bare vent, Sarah. Hun får i sin have. Hun gik ud af skolen og kommer tilbage. Hvad fanden skulle det forestille at være? Hun får i sin have. Jeg gider ikke at gå i skole på grund af hende, der er dumme. Jeg har min chance nu til at lave have. Three, two, one. Get down like My little pony, my little pony. My little pony. I used to wonder what friendship could be. My little pony. Until you all shared its magic with me. Big and thick.